Vi står her i vores dejlige sommerhus, vores nyrenoverede sommerhus, hvor vi har fået det her fantastiske køkken installeret. Ja, altså, og vi var slet ikke i tvivl, da vi skulle til at finde ud af, hvordan vi skulle organisere vores køkken her med en lækker ø her, så at vi får det her rum til at hænge fornuftigt sammen med resten af huset. Jamen, da vi valgte designer første gang hjemme i vores hus, der var vi virkelig imponeret over, hvor nemt og behageligt det var. De var helt vildt gode til at lytte til vores ønsker og gjorde alt for at opfylde hver en faktisk. Det var rigtig meget den personlige service og opmærksomheden på detaljen, der gjorde, at vi virkelig følte os værdsat som kunder. Og det satte standarden mega højt, så vi var slet ikke i tvivl om, hvem der skulle lave det her køkken i vores sommerhus. Vi havde en fantastisk rådgiver i vores første køkken. Hun var ikke bare med i starten, hun var faktisk med hele vejen i processen. Når vi nu for anden gang har fået leveret et lækkert køkken, jamen så ved vi jo bare, at kvaliteten og den her lækkerhed, den bare er helt i top. Det giver en stor tryghed at vide, at vi har valgt en rigtig leverandør fra starten af. En leverandør, som har en stor forståelse for vores ønsker. Ja, og det var lige præcis den der ekstra indsats, som vi søgte, da vi skulle ud og vælge køkkener.